Godmorgen folkens, og velkommen til. Jeg er stadigvæk lidt forkølet, så det er dejligt. Men dagens spørgsmål, det er simpelthen, hvilket Overwatch League hold støtter I allermest? Det må I skrive ned i kommentarfeltet, hvis I er interesseret. Ellers så skal vi lige ind her og play, og vi skal spille en 1v1 Mystery Duel igen. Den er kort og nem at lave, den her video, hvilket gør det nemmere for mig her, når jeg er lidt forkølet. Den der Fortnite-video, der kom i går til. Altså, jeg synes ikke selv, det var noget værd at se på, fordi min reaktionstid, den var langsom. Og altså, jeg virkede bare ikke helt. Jeg slet ikke nu her, altså, jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg ikke ramte ham, men jeg ramte ham bare ikke. Men det sker en gang imellem. Så det, nu prøver vi selvfølgelig her igen. Peace data. Oh wow. Han snyder. Hat er der. Please. Yeah, boy. Hold op, mand. Hvor er det resideret, det her. Okay. Og så har vi det her, og det bliver resideret. Det skal nok blive godt. Fantastisk. Sådan der. Easy peasy lemon squeezy. Sådan skal det jo være. Og så er Reaper. Reaper, han er simpelthen ligeglad med alting. Og det er jo selvfølgelig super nice. Det var ikke der, jeg skulle teleportere. Det kunne lige så godt have tabt mig spillet, det der. Sådan der, jeg fik næsten perfect på den der. Det har været super lækkert. Men jeg føler ikke rigtig, at jeg får modstand her. Det er selvfølgelig lidt trist. Hej Moira. Okay. Det kan man også. Det er fint. Kan det blive play of the game? Bare lige for lidt mere bullshit. Please. Nej, okay. Well, vi smutter lige videre til den næste kamp, fordi det her, det var sådan, der var ikke rigtig noget modstand. Og der, den ene gang der, så snød han. Men så fik han hvad der var fortjent. Så vi søger simpelthen lige et nyt spil her. Så begynder vi simpelthen igen. Og det er Roadhog, vi starter med. Hold om. Og simpelthen en russer, vi er op mod. Det er selvfølgelig dejligt. Altid dejligt med en russer. Dem har vi sammen fra CSGO. Har vi ikke det? Jo. Og så healer du. Og så hugger jeg dig. Og så får du bølletæsk. Det var lige ved at gå galt, det der. Fordi at jeg er fuldstændig retaleret. Men vi redde det. Og det var selvfølgelig det vigtigste. Okay, så er det Reaper igen. Reaper, han handler simpelthen bare om tracking. Og det klarede vi udmærket der. Vi skulle simpelthen bare holde øje med, hvor han var. Og så skulle vi skyde i den retning. Simpelt er det. Genji, det er godt nok længe siden, jeg har spillet Genji. Hans supporter Shockwave. San Francisco Shock. Er ikke dem? Jo. Jo, I think so. Nej. Åh gud, mand, det var tæt på at gå galt igen. Fordi at jeg er simpelthen, jeg kan ikke finde rundt i hovedet lige nu. Men
Jeg laver lige den her video bare lige for jeres skyld. Så det er jo selvfølgelig dejligt. Håber I tager godt imod det. Et andet spørgsmål til jer, der stadigvæk sidder med, måske. Det ved jeg ikke, I er sgu nok gået. Synes I stadigvæk Overwatch er interessant? Spiller I det stadig, eller er I sådan... Er Overwatch døende for jer? Synes I det? Er Overwatch døende? Det kan jeg også svare på nede i beskrivelsen. Eller jeg kan lave sådan en lille i op i... op i videoen. Der kommer sådan en lille i nu her. Og så skulle I gerne kunne trykke på, om Overwatch er døende eller ikke. Personligt så synes jeg selv, at det er rimelig meget døende. Hvis de ikke snart opdaterer noget, eller kommer med et eller andet fuldstændig game changing, så tror jeg, at spillet det dør. Ikke nok med alle de toxic folk her, der ødelægger spillet fuldstændig for mig. Det er faktisk det eneste, der ødelægger spillet for mig. Det er alle de toxic mennesker. Men der skal også snart ske noget i det her spil. Der skal ske noget vildt. Selv Paladins lige nu laver en Battle Royale. Den så man så ikke lige komme. Men ja. Er Overwatch døende? Svar på det. Det var det for den her gang. Jeg håber I nåede os med. Undskyld, jeg er lidt forkølet. Jeg skal nok få det bedre. Vi ses næste gang.